Hvordan har du det så nu? Jeg har det godt. Jeg har stoppet på pillerne. Det var som om, de gjorde mig lidt sindssyg. Okay. Er du så flyttet fra det gamle hus nu? Ja, og det har faktisk hjulpet rigtig meget. Har hun været på besøg for nylig? Har hun været der? Er du alene nu? Vi er bare mig nu. Opens up for nobody. Figures out, narrow lines can't decide. Everything's short of suicide. Den er jo lukket. Har du savnet mig? Det er ikke mit hus. Det er ikke mit hus. Du kan ikke slippe af med mig.
Jeg er en del af dig.